Hej, og tak fordi du har valgt Nul Alger. Du har bestilt en professionel fliserens, og i den her video der vil jeg egentlig forklare, hvad du kan forvente både før, under og efter behandling hos os. Serviceaftalen det er en forebyggende vedligeholdsløsning, som hjælper med at holde dine fliser pænere vedligeholdt længst muligt. Efter en professionel grundrens og imprægnering, så vil der naturligt med tiden med påvirkning fra det danske vejr opstå nye algespor, snavs og generelt andre begroninger på overfladen af fliserne. Det er altså alt sammen noget, vi kommer ud og bekæmper nu her, for at sikre, at dine fliser kommer til at stå pæne længst muligt. Det gælder særligt alger og flisepest, som trives bedre, specielt i fugtige og mere skyggefulde områder. Udover det så hjælper behandlingen også med at vedligeholde og forlænge levetiden på imprægnering. Serviceaftalen den inkluderer altså 2 besøg årligt, en gang til foråret og en gang til efteråret typisk. Har du fået lavet din grundrens og imprægnering i foråret eller sommeren, så vil den første besøg på serviceaftalen altså ligge i efteråret eller vinteren. Derimod har du fået lavet din grundrens og imprægnering i efteråret og vinteren, så vil det første besøg på servicebesøget ligge typisk i foråret eller sommeren. Grunden til intervallet det er, at så er vi ude for at forhindre de nye begroninger og generelt fugt, som kommer med det danske vejr oversigt. Vi holder naturligvis selv styr på planlægningen og sørger for at tilrettelægge besøgene efter både årstid og vind og vejr, så det skal du selvfølgelig ikke tænke på. Du vil altid modtage advisering inden besøget, så du skal egentlig bare læne dig tilbage, og så sørger vi for resten, og så kører serviceaftalen egentlig bare som den skal. Inden vi kommer ud til besøget, må du meget gerne rydde området for løse pyntegenstande, krukker, lanterner og lignende. Det er som udgangspunkt ikke nødvendigt at flytte alle havemøbler, da du modtager advisering i god tid inden besøget, så eventuelle møbler eller genstande på areal behandler vi enten rundt om eller under, hvor det er muligt. Vi kan typisk behandle under og omkring større møbler og faststående genstande. Sørg også gerne for, at døre ud til terrassen er lukket under behandling. Du behøver som udgangspunkt ikke at være hjemme under besøget, og vi skal selvfølgelig bruge adgang til udvendig eller indvendig vand, så hvis det ikke er muligt hos dig, så må du meget gerne informere os på forhånd. Behandlingen kan som udgangspunkt udføres i almindelig dansk vejr. Ved kraftig regn eller forhold, som gør, at behandlingen ikke kan udføres optimalt, finder vi selvfølgelig en ny tid, og du informeres her omkring. Vi holder løbende øje med både vejrudsigten, som vi sikrer, at behandlingen bliver mest optimal ude ved dig, og du får den fulde effekt. På dagen så gennemgår vores serviceteknikere overfladen og udfører den forebyggende vedligeholdelsesbehandling. Vi anvender en effektiv og skånsom behandling, som hjælper med at bekæmpe algespor, skidt og snavs på overfladen. Behandlingen er typisk hurtigere og lettere end en fuld afrensning, da formålet er løbende vedligeholdelse. Efter besøget så sender vi naturligvis billeder af det udførte arbejde. Overfladen kan typisk benyttes igen kort tid efter behandling. Efter ca. 20 minutter kan du fritstille tingene tilbage og benytte området som normalt. Vi anbefaler dog, at eventuelle glaspartier eller terrassedøre tæt på området pudses eller skylles af efterfølgende, da der i nogle tilfælde kan komme let sprøjt på ruderne under arbejdet. Ved løbende service hjælper vi med at holde fliserne flotte og reducere risikoen for nye begroninger og garanti imod flisepest. Så længe du er tilmeldt serviceaftalen, så stiller vi altså garantien for det arbejde, vi har udført ude ved dig. Vi har mulighed for at stille op til 20 års garanti på imprægneringen og imod decideret flisepest efterfølgende. Det betyder altså også, at den dag du ikke vil have serviceaftalen mere, så frafalder garantien også den vej igennem. Men så længe du er på den, så skal du egentlig bare læne dig tilbage, og så sørger vi for det hårde arbejde og sikre, at dine fliser de står pæne år efter år.